I 2023 bliver Danmarks nye kampfly F-35 sendt i luften fra flyvestation Skrydstrup. F-35-flyene skal erstatte de nuværende F-16-fly. I dag flyver F-16-flyene i 6 fastlagte retninger, når de letter fra Skrydstrup. De nye F-35-fly kommer til at følge de samme retninger. Der gennemføres som oftest 2 flyvninger med F-16 på hverdage, og det samme kommer til at gælde for F-35. Dertil kommer akutte flyvninger, som vi også kender det fra afvisningsberedskabet i dag. Til gengæld vil der fremover være forskel på, hvor mange fly, der typisk letter i løbet af en flyvning. Under en flyvning med F-16, som vi kender det i dag, letter der op til 12 fly kort efter hinanden. Fra 2023 vil op til 10 F-35-fly lette og lande på flyvestation Skrydstrup. Der er også forskel på, hvordan de 2 typer af kampfly stiger til værs, hvor hurtigt de flyver og hvordan de lyder. For det meste vil et F-16 efter 10 km fra startpunktet være omkring 900 meter op i luften. Det tager ca. 1 minut og 20 sekunder at nå den position. Et F-35-fly flyver lidt anderledes. Det stiger nemlig hurtigere til værs end F-16, og det betyder, at et F-35 efter 10 km fra startpunktet som oftest vil være omkring 1400 meter over jorden. F-35-flyet vil derfor være nået ca. 500 meter højere op end et F-16 på ca. samme tid. Støjen fra F-35 reduceres derfor hurtigere på jordoverfladen end støjen fra et F-16. Til gengæld støjer F-35 i udgangspunktet mere. For den typiske flyvning betyder det, at de første 700 meter, det vil sige når flyet accelererer ned ad startbanen, og den første korte strækning af luften, vil F-35 støje mere end F-16. Fra 700 meter og frem til 7,5 km efter startpunktet støjer F-16 mere. Herefter vil F-35 støje en smule mere. I gennemsnit vil forskellen ligge på omkring 3 decibel. Og apropos lyden. Der er forskel på, hvordan de 2 typer kampfly lyder. F-16-fly har en mere skarp lyd, mens det nye F-35-fly har en dybere lyd. Man kan sammenligne det med tonerne på et klaver. F-16 er de lyse toner, som er højere og kortere, og F-35 er de dybe toner, som er mere brummende. Det ændrer dog ikke ved, at F-35 samlet set vil støje mere end F-16 i lokalområdet. Hvis du vil vide mere om de nye F-35-kampfly, og hvor meget de støjer, kan du læse meget mere på f-35iluften.dk.